Doktor. Ja? Er folk, de siger, at jeg lever hele tiden? Fortæl mig nu bare, hvad dit problem i virkeligheden er. Du har en lidt langsom puls. Nå, skim med det. Vi er tit nok. Doktor. Jeg begynder at huske dårligt. Hvad? Okay, hvornår skete det? Hvad skete hvad? Min hund er begynder at jagte af folk på cyklen. Har du prøvet at tage cyklen fra den? Nej. Giv mig et sekund, jeg skal lige fikse noget. Doktor, jeg føler mig, at jeg er bagsæt. Next.